Hi everyone, today let's do some Danish lessons. Come on. New word. Peer. En pære. Impære. En pære. Impære. En pige. En is. En pære. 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 En pære. Impære. In is. En is. In is. En is. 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 S. Is. I. I. Spiser. Spiser. Is. En is. In is. In. En pige. En pige. En pige. En pige. En pige. En pige. Pige. En. En pige. Du er ung. Du er ung. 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 Du er ung. Du er ung. Du er ung. Du er Ung. ung. En ung mand drikker øl. En ung mand drikker øl. En ung mand drikker øl. En lækker banan. En lækker banan. Lækker. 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 En lækker banan. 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 En lækker banan. En lækker banan. En lækker banan. Lækker. Lækker. En lækker is. En lækker is. Jeg kan lide mor. Jeg Kan. kan. Jeg kan. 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 Jeg kan. Lide. Kan lide. Mor. Kan. Lide. Jeg kan lide mor. Jeg kan lide mor. Jeg kan lide en. Jeg Jeg kan Kan lide lide en en pige. pige. Jeg kan lide en pige. Jeg kan lide mor og no. Jeg kan lide far og mor. Jeg kan lide far og mor. Jeg kan lide far og mor. En En ung und
dreng, En ung dreng. Og Og en en ung ung pige. pige. En ung dreng og en ung pige. Okay, guys, now let's do some review lessons. Et glas. Et brød. Farvel og hej, velkommen. hej og velkommen. Farvel. Hun, Hun, Hund. hund, Hund. hun, Hund. kat, Kat. cat, hest, Hest. Hund. hund, Hund. Et rødt stykke pizza. et højt stykke pizza. Rødt. Et rødt stykke pizza. Et højt stykke pizza. et stort og billigt hotel. Et stort Et stort og billigt hotel. og billigt Billigt hotel. hotel. Et stort og billigt hotel. Et stort og billigt hotel. A big and cheap hotel. Du er et barn. Du er et barn. Du er et barn. Du er et barn. Farvel Henrik og godnat. Farvel Henrik og godnat. Farvel Henrik og godnat. Et barn. Et barn. Hun er en klog kvinde. Hun Er en klog. kvinde. Hun er en klog kvinde. Jeg har et rødt hus. Jeg har et højt hus. Jeg har et rødt hus. Se et bjerg. Se Et bjerg. Se et bjerg. se Et bjerg. Hvor stort er det? Hvor stort er det? Hvor stort er det? How big is it? Hvor stort er det? Hvor stort er det? se et bjerg. Se et bjerg. Hard word. Hard, very hard word. Bjerg.
L. De er billigt. Oh. De er billigt. En stort og billigt hotel. En stort og billigt hotel. Et stort og billigt hotel. Se, et bjerg. Se et bjerg. Oh, Jesus. Okay, guys. Thank you very much for watching. Like, share, subscribe. Thank you.